Teknologien er allerede blevet implementeret i alle de største ligaer. Nu er turen så kommet til Danmark og Superligaen, hvor det omdiskuterede VAR-system er på vej til den kommende sæson. Lige nu der er hele setupet ved at blive testet her i IKAST, så vi tager ud for at kigge lidt nærmere på det hele. Herom bagved der er alle ledninger sat til. Der står to VAR-vogne. En, som bliver trænet intenst inde i dag, og en, som vi kan få lov til at få en fremvisning ind i senere i dag. Det er sådan, vogne ser ud. Større er de faktisk ikke. Der er blevet indkøbt 5 af slagsen, som skal ligge og køre mobilt rundt til alle stadions i forbindelse med Superliga-kampen. Er du spændt på lige pludselig at have den her hjælp i ryggen? Absolut. Fordi alle har jo prøvet at stå og dømme straffe eller misse straffe, hvor det går hen og bliver faktisk afgørende for kampens udfald. Og der er ikke noget værre som dommer at have det på sig. Så glæder jeg mig faktisk rigtig meget til at både kunne være herude og hjælpe dommeren, men også at stå derinde og få den hjælp som dommer. Så har vi fået lov til at komme ind i det allerhelligste, det herinde alle skærmene ruller. Det her, hvor man med andre ord kan gennemse alle situationerne, som der er behov for under sådan en kamp. Der er forskellige skærme. Man kan se real time. Man kan vælge at kigge på en anden skærm, hvor der er 3 sekunders forsinkelse, hvis man lige har behov for at revurdere en hurtig situation. Og ellers så er det bare herfra, at kommunikationen til dommeren på banen kommer til at foregå. Det her, det fungerer faktisk næsten ligesom en iPad. Over til venstre videooperatør, som er den, der styrer, hvilke signaler vi får på skærmen. Mig som VAR-dommer og en assisterende VAR-dommer. Så her der får vi lov at bruge 90 minutter inden, plus tillægstid. 3 mand. Så det glæder vi os rigtig meget til. Når man sidder derhjemme og ser den slå, så har man bare skabt sig en vurdering. Her der sidder du jo selv i nuet. Det der pres, der kommer der, det er altså bare fuldstændig vanvittigt. Det er helt anderledes, end man forestiller sig. En vigtig del af det her VAR-system, det er selvfølgelig kameraerne, fordi uden kameraer, så kan du ikke gense alle situationer. Der er sat et krav om, at der skal være minimum 4, for at et VAR-system er godkendt. Det bliver ikke noget problem i Superligaen, hvor de fleste produktioner, de har minimum 7 kameraer koblet på, og det er altså vel at mærke bare på de små kampe. På de store kampe, der vil der være mange flere kameraer. Jeg synes, det er en god ting, at man indfører det, fordi at når du får VAR, så får du også mere retfærdighed. Det fjerner ikke alle diskussioner, det fjerner ikke alle problemer ved fodbold. Vi kommer stadigvæk til at diskutere dommerne, kendelserne, hvad der foregår. Men det giver i sidste ende, tror jeg, et mere retfærdigt billede af, hvordan en kamp burde være endt. Også trods de sygdomme, der stadigvæk er med det her VAR. Det vil afføre en masse diskussioner. Det er måske også sundt nok, at man tager diskussionerne til at begynde med, og så finder det hele et leje. Det her med at få indført VAR i Superligaen er altså ikke et projekt, der lige er blevet til hen over weekenden. Faktisk så har folkene bag systemet i Danmark været i gang siden efteråret 2019. Så det er en lang proces for, at vi er nået hertil, hvor vi er. Dels så handler det selvfølgelig om at opkvalificere dommerstandarden i Superligaen, men det handler også om det bredere billede. Det handler også om at blive opkvalificeret i forhold til internationale standarder. Danske dommere vil også gerne kunne gøre det godt i udlandet til Champions League, til VM-slutrunder, til EM-slutrunder. Hvis man skal være med ved det bord, så handler det altså også om, at man er vant til det her VAR-system. Det er vigtigt at tilføje, at det her VAR-system er et supplement til den dommer, der så løber rundt inde på banen og leder kampen. Det er stadigvæk dommerens ansvar ene og alene at lede og dømme kampen. De situationer, hvor VAR kan træde i kraft, det er, når der skal dømmes straffespark eller ikke straffespark, når der er direkte rødt kort eller ikke direkte rødt kort. Det drejer også om scoring eller ikke scoring, og så sidst men ikke mindst forveksling af spillere. Jeg synes, det virker til, at de er godt forberedt i Danmark, så jeg er optimist indtil videre, men lad os nu se. Jeg forventer da, at de kommer til at levere fra start, men jeg forventer også, at der kommer til at være mange situationer, hvor vi også skal vende os til det i Danmark. Bliver det så en succes for Superligaen med det her system? Absolut.
Det er jeg ikke i tvivl om. Ja, så er den her VAR-træningsdag i IKAST altså ved at være overstået. Jeg synes, man fornemmer fortrøstningsfuld stemning på alle aktørerne, både journalister, dommer og det hele. De er spændte på at få det her implementeret i Superligaen, så nu er der vist ikke andet at gøre, end at vente på, at Superliga-bolden den ruller igen, og så må vi altså se, hvordan det hele kommer til at gå.